Velkommen tilbage til Daniels Pengetips, YouTube-kanalen om privatøkonomi, der skal hjælpe dig mod økonomisk uafhængighed. I dag vil jeg tage dig med ind i min portefølje. Ja. Er det Daniels portefølje? Ja, det her. Kom ind for. Okay, tak. Og fortæl, hvordan jeg har fået over 12.000 kroner i udbytte i år. Hvis du bare er kommet for at se, hvor meget jeg har fået udbytte, så kan jeg fortælle dig, at jeg har fået 12.963 kroner i udbytte i år, og det er fra min samlede portefølje, som i øjeblikket har en værdi på 219.000. Den havde selvfølgelig en lavere værdi, da jeg fik udbyttet, som jeg fik i februar. Inde på min Instagram, der lagde jeg et post op, da jeg fik udbyttet, og her kan jeg se, at jeg fik et udbytte på 5,8% for mine fonde. Jeg fortæller lidt mere omkring, hvilke fonde og sådan noget, og hvilke aktier jeg har i min portefølje om lidt. Men først vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der ser med. Jeg har netop rundet 1.000 subscribers på min YouTube-kanal, og det har været et mål, jeg har drømt om, jeg ved ikke hvor længe. Men jeg vil bare sige kæmpe tak til alle jer, der ser med, og alle jer, der er subscribet. Det er helt vildt at have over 1.000 subscribers nu. Det havde jeg faktisk slet ikke troet, at jeg ville nå så hurtigt, siden jeg postede min første investeringsvideo i december, hvor jeg havde 300 subscribers, og nu har jeg nu over 1.000. Så tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede er subscribed, det er faktisk kun omkring 23% af dem, der ser min video, der er subscribed. Så skynd dig at subscribe til min kanal, så du aldrig går glip af en video. Giv os rigtig gerne den her video et like. Det hjælper mig rigtig meget med at sprede budskabet om gode investeringsvaner til endnu flere personer. Tusind tak, fordi du så med. Nu til dagens video, hvor vi skal snakke om, hvordan jeg har fået så mange penge i udbytte, og hvorfor at jeg vælger at investere i udbyttebetalende aktier. Jeg investerer i aktier, fordi jeg gerne vil være økonomisk uafhængig. Det er altså mit mål, og aktierne er et af midlerne til at nå derhen. Økonomisk uafhængig vil sige, at jeg ikke behøver at have et fuldtidsjob, og jeg ved, at jeg passivt vil kunne leve det afkast, jeg må have fra mine investeringer. Med andre ord, så ved jeg, at uanset hvad jeg beslutter mig for at lave, om det så er at lave videoer på YouTube eller ligge hen i sofaen, så ved jeg, at jeg har nok penge til at kunne betale mine faste løbende udgifter. Det vil altså give mig en frihed til at bruge min tid på lige præcis det, som jeg har lyst til. Og det er mit mål, og det er derfor, at jeg investerer blandt andet i aktier. Hvis det er dit mål, eller hvis du bare gerne vil vide mere om aktieinvesteringer, så er du kommet til den helt rigtige YouTube-kanal. I dag der vil jeg nemlig byde velkommen ind i min egen portefølje, så du kan se præcis hvilke aktier jeg har investeret i, hvor mange penge jeg har investeret, og hvor meget jeg har fået i udbytte. Som du kan se, så har jeg fået små 13.000 kroner i udbytte. Det skal der selvfølgelig betales skat af, da udbytte går ind under aktieindkomsten. Da vi er under progressionsgrænsen, betaler man 27% i skat, så det er ca. 3.500, der går til skat, mens de resterende ca. 9.500 kroner er mit nettoresultat for 2020 udbytte. Jeg har altså helt uden at løfte en finger tjent næsten 10.000 kroner på det her udbytte. Du tænker nok, at ja, men du har haft et negativt afkast samlet set, og ja, min portefølje er gået tilbage nu i år, med den her store tilbagegang, der har været i forbindelse med hele coronakrisen. Men jeg er optimistisk på, at det nok skal gå fremad igen, og jeg fortsætter derfor med at investere hver eneste måned. Det gør jeg med Nordnets månedsopsparing, som jeg forklarede i min sidste video, og hvor min første ordre faktisk gik igennem, som jeg sad og optog den her video. Jeg har altså derfor nu investeret min første fonde igennem Nordnet, også med min månedsopsparing. Jeg regner altså derfor med, at jeg vil få et signifikant større udbytte til næste år. De ca. 9.500, som jeg har fået efter skat, er altså det, som jeg i fremtiden regner med, at jeg skal kunne betale mine faste udgifter. Lige nu der dækker de kun lidt over 1 måneds udgifter, så der er selvfølgelig et stykke vej endnu. Men jeg har altså heller ikke investeret specielt længe, så hvis jeg fortsætter med at investere 80% af min løn hver måned, så behøver jeg altså ikke vente til at jeg er 67 år til at gå på pension. Jeg kan gøre det meget før, formentlig allerede i 30'erne. Det kan jeg af flere forskellige årsager, blandt andet fordi jeg vælger at investere så stor en del af min løn hver måned, men også fordi jeg vælger at holde mine udgifter lave. Som jeg fortalte i en af mine første videoer omkring, hvordan du bliver økonomisk uafhængig, så er der den her regel med, at du skal investere ca. 30 gange dine årlige udgifter, for at du kan leve af det. Jeg vil klart anbefale, at du ser den video. Det er faktisk en af de mest populære videoer, jeg har lavet. Så hvis du godt kunne tænke dig at blive økonomisk uafhængig, så forklarer jeg den video 4 trin til, hvordan du kan opnå netop det. Men lige lidt mere info omkring tankerne bag min portefølje. Som du kan se, så har jeg en del aktier både ved Nordnet, og jeg har nogle aktier på mit depot i Danske Bank. Hvis vi starter med Nordnet, så var det der, at min investeringsrejse begyndte, da jeg var 18 år gammel. Jeg havde siddet på aktieporteføljens Facebook-gruppe og fulgt med i et godt stykke tid og læst Børshandlerens Psykologi. Jeg var klar til at investere, og jeg vidste, at jeg skulle have en god spredning, så jeg investerede i nogle forskellige danske aktier, nogle udenlandske aktier, nogle amerikanske osv. og sørgede for at have nogle forskellige sektorer, men jeg tror, jeg investerede ca. 100.000 i 6-8 forskellige virksomheder.
De fleste af dem har jeg solgt nu, fordi jeg skulle bruge pengene til udbetaling på det her hus, som jeg sidder i. Se eventuelt min video med alt, du skal vide en boligkøb, hvis du også godt kunne tænke dig at købe ejendom, og vil vide, hvor meget du kan købe ejendom for. Men tilbage til min portefølje. Så har jeg, som du kan se, Bavaria Nordic. Det var faktisk et af de selskaber, som jeg købte der for mange år siden, og som lige nu har et negativt urealiseret afkast på 60%. Det er en aktie, der går meget op og ned, og især meget ned her på det seneste, men det er en, jeg bare tænker at holde i mange år endnu, og jeg ser stadigvæk noget stort potentiale den her. Jeg ved ikke, om det er om et år, eller 5 år, eller 10 år, men jeg vil beholde den og egentlig sætte ud på et tidspunkt, når jeg føler, at jeg kan tage en gevinst hjem, som jeg er tilfreds med. Det næste, jeg har, det er Danske Bank, der har aktier for 200 kroner. Det er dumt, det vil jeg ikke anbefale nogen at gøre, men jeg tror, det bare var noget udbytte, som jeg geninvesterede i Danske Bank, så den er også faldet næsten 50%, kan jeg se. Derudover har jeg også 2 forskellige fonde i de her Fundamental Invest Stock Pick. Der har jeg for lidt over 2.000 kroner. Det er også bare udbytte, jeg har geninvesteret, og det var faktisk her, at jeg begyndte sådan at gå lidt over fra at investere enkeltaktier til fonde, hvor jeg tog alt mit udbytte og bare geninvesterede i nogle fonde. Og det samme med Odico, som jeg har små 1.000 kroner, det er også bare et lille, hvad kan man sige, hvad kalder man det, et frimærke eller et skrabelod, jeg har min portefølje, som jeg tænker kunne hen og stige ret meget i fremtiden, men den er så også faldet over 50%. Men igen, det er bare noget udbytte, jeg har geninvesteret. Som sagt har jeg altså solgt langt de fleste aktier, som jeg købte i sin tid på Nordnet. Det er faktisk primært bare mit geninvesterede udbytte, jeg har stående, samt Bavaria Nordic, Tesla, som jeg også investerede i for mange år siden. Som du kan se, har de lige nu et urealiseret afkast på 150%. Det har faktisk været på over 350%, men det er også en aktie, der svinger utrolig meget. Men det er faktisk det firma af alle, som jeg tror mest på, hvor jeg bare elsker deres visioner, elsker deres produkter, elsker kulturen, så den kan du også se på både Nordnet og Danske Bank, at jeg har aktier fra Tesla, og dem har jeg heller ikke nogen intentioner om at skulle sælge nogensinde, fordi jeg tror virkelig, at de aktier kan blive rigtig mange penge værd i fremtiden. Til sidst har jeg lige fået 3 nye fonde her på kontoen i dag. Det er dem, som jeg har sat op i min månedsopsparing. Så her har jeg, som jeg fortæller i videoen, også et globalt indeks, et indeks i Danmark og et indeks i nye markeder. Så det vil jeg så løbende hvert måned investere i her på Nordnet-porteføljen. Og det kan godt være selvfølgelig, at jeg ændrer i hvilke aktier og fordelinger og sådan noget med tiden, men det vil jeg nok lave en video om, hvis det er tilfældet. Mine aktier i Danske Bank, der har jeg nærmest udelukkende fonde, fordi det er den måde, jeg investerer på nu. Jeg gider ikke bruge så meget tid på det, jeg vil bare gerne investere i fonde og få en god spredning. Jeg synes dog, det er lidt interessant at sidde og vælge de fonde, jeg gerne vil investere i, så du kan se, at jeg har også en del forskellige fonde, lige fra biotech til teknologi, Europa, Danmark, globalt og USA, så jeg er altså ret godt dækket ind, men med en hovedvægt på det her på det teknologiske område og på det amerikanske marked. Men det er jeg egentlig fint tilfreds med. Derudover har jeg også lidt aktier i Tesla herinde også. Men fremover der vil jeg faktisk bare formentlig investere kun i de her fonde, som jeg har sat op i min månedsopsparing. Som værdien af de vokser i min portefølje, kan det godt være, at jeg vil vælge nogle mere spredte globale indeks frem for det DJSI globale indeks, jeg har nu, men måske gå over til det sparindeks globale minimum risiko for at få en bedre spredning. Men i øjeblikket, der har jeg allerede en stor del globale aktier, som du kan se inde i Danske Bank, hvor jeg har for over 50.000 kroners globalt indeks, som er min største beholdning herinde i den portefølje. Det er sådan set med sådan, som min portefølje ser ud nu. Jeg vil fortsætte med at investere hver måned, med målet om at bare kunne øge mit udbytte over tid, så jeg på sigt kan leve af det her udbytte. Hvis du godt kunne tænke dig at vide mere om min portefølje, så har jeg overvejet at lave en månedlig opdatering her på YouTube, hvor jeg fortæller værdien af min portefølje, hvilke aktier jeg har investeret i, om jeg har lavet nogle ændringer, f.eks. solgt ud af nogen, eller ændret hvilke aktier jeg køber på månedsopsparingen. Så hvis du godt kunne tænke dig at se det, så giv videoen et stort like. Og så vil jeg lave en månedsopsparing, så du kan følge med i præcis hvilke aktier jeg har i min portefølje, hvor meget jeg får i udbytte og hvilke aktier jeg investerer i. Jeg synes selv, det er ret sjovt at se sådan nogle videoer af andre på YouTube, så hvis du også synes, det kunne være sjovt, så kan jeg da også bidrage med sådan en video, så du kan følge min vej til økonomisk frihed. Jeg vil også rigtig gerne høre, hvis du har noget feedback til min portefølje. Som sagt, jeg er ikke nogen ekspert eller investeringsrådgiver, jeg vil heller ikke anbefale, at du bare går ud og kopierer min portefølje. Jeg gør blot det, som jeg føler er bedst for mig. Der er helt sikkert nogen, der sidder derude, som er klogere end mig, så skriv gerne i kommentarer, hvis du har noget feedback på, hvordan jeg kunne optimere min egen portefølje. Jeg er godt klar over, at jeg muligvis ville kunne få en større renteeffekt ved ikke at lade mig beskatte hvert år ved at tage udbytte, men i stedet for vælge at tage akkumulerende aktier. Men som sagt, der håber jeg at kunne opnå mit mål om økonomisk uafhængighed inden for måske 5 til 10 år. Derfor forestiller jeg mig ikke, at jeg vil kunne nå at få i gavn af den her renteeffekt, inden jeg faktisk skal bruge mit udbytte til at betale mine regninger med.
Derudover synes jeg også bare, det er mega fedt, den her fornemmelse med at få penge tikkende ind på kontoen, uden at du overhovedet har gjort noget som helst. Og på den måde kan jeg også følge med i, hvor tæt jeg er på min mål. For eksempel nu kan se, at mine aktier allerede genererer mig 1 måneds frihed, altså 1 måneds udgifter betalt. Næste år kan det måske være, at jeg nåede helt op på 2 måneders udgifter betalt. Så på den måde så giver de her udbytte mig også noget at, ligesom at følge med i, og det giver mig en motiverende faktor, at jeg både får penge ind på kontoen, og jeg kan se, hvor tæt jeg er på at nå mit endelige mål. Det var det for den her video. Hvis du har nogle spørgsmål omkring min portefølje og mine aktievalg, så skriv en kommentar, giv videoen et like og abonner for flere videoer, der kan hjælpe dig til at få en bedre økonomi, tips til investeringer osv. Eventuelt på Facebook, hvor jeg har en side, der hedder Daniels Pengetips, og jeg har også oprettet en gruppe, hvor vi kan debattere alt om pengetips, lige fra sparetips i hverdagen til investeringsstil og hvad det måtte være, som har med penge at gøre. Men hvis du kan få nok af mig, kan du også finde op på Instagram, og ellers så ses vi bare her på YouTube til en ny video hver onsdag og lørdag. Tak fordi du så med, og rigtig god investeringslyst.